kredsløb kan man eksempelvis føre stram finanspolitik. Det vil sige, at man hæver skatterne eller hæver momsen. Det gør så, at de private ikke har så mange penge til at investere i virksomhederne, og dermed vil produktionen falde, fordi efterspørgselen ikke er så stor. Når efterspørgselen ikke er så stor, vil det også gøre, at arbejdsløsheden stiger, da der ikke er så meget at lave. Dermed har de private ikke så mange penge igen til rådighed, og derfor vil der ske en kæmpe stor fald af luksusvarer, så importen er ikke særlig stor. Lempelig finanspolitik er derimod, hvor at vi sænker skatterne og sænker momsen. Folk har mange penge mellem hænderne. Vi ser en stigning af import. Folk vil gerne have luksusvarer. Efterspørgselen er kæmpe stor i vores virksomheder. Og dermed fører det til, at der vil komme høj inflation. Arbejdsløsheden falder også drastisk. Efterspørgselen er så stor, at der er mere at lave, så dermed bliver så folk sat i arbejde.